Ja, jeg er altså ved at være meget, meget træt af de der film, der hele tiden hakker. Og så er det kun halvdelen af det, man siger, der kommer med, og så sidder man der og skal lige til at levere den helt store punchline, og så hakker lortet, ikke? Altså, det er jeg så træt af. Og jeg tænker, så interessant kan det jo ikke være at sidde og se på mig, der sidder med næsen nede i en bog. Så jeg er altså gået over til lydfiler fra nu af. Men bortset fra det, så kom vi jo fra det her fantastiske sted. Hvor at hun skriver, kvindens eneste reaktion på de fysiske forskelle mellem de to køn er den misundelse, depression og det raseri, som er en følge af at være besiddelsesløs. Det er jo ikke hendes holdning, hun refererer. Faktisk til lige præcis det, hun kritiserer, ikke? Altså den der fremstilling af, at det at være kvinde er at mangle noget, ikke? Altså, nå. Og så skriver hun så videre, analytikere havde også for vane at opfatte begreberne falisk og kastreret bogstaveligt og glemme, at disse kun henviser til infantile fantasier om forskellene mellem de to køn. En penis er et anatomisk lem. En fallos er en fiktiv kønsdel, et symbol på magt, og det er en kendsgerning, at i de fleste samfund er det traditionelt dem, der har en penis, der har magten, en magt, der forbindes med en erigeret penis og dennes seksuelle formåen. Mænd er imidlertid ikke fra naturens hånd falliske, og kvinder ikke kastrerede væsener. Undtagen i de menneskers øjne, som reagerer på en genital forskel, som et barn ville reagere. I det psykoanalytikere satte lighedstegn mellem en kropsdel penis og falisk magt, og satte lighedstegn mellem andre kropsdele, vagina, klitoris og kastreret sårbarhed, afspejlede de magtstrukturerne og kønsstereotyperne i deres samfundsorden. Den første omfattende fremstilling af kastrationskomplekset hos kvinder blev skrevet af en af Freuds nærmeste elever, Carl Abraham, og udgivet i hans artikel fra 1920, Det kvindelige kastrationskompleks manifestationer. Abraham, der mente, at kastrationskompleksets manifestationer hos kvinder var uhyre talrige og mangeartede, var bekymret for, at hans korte artikel ikke skulle øve emnet retfærdighed. Han var imidlertid grundig. Han gav os en udtømmende fortegnelse over mænds typiske klager og murende bekymringer for kvinden. Abrahams fortegnelse over skuffede og misundelige kvinder, maskuline og hævngerrige kvinder, fobiske og frigide kvinder, er sikkert en rimelig fremstilling af de psykiske løsninger, som var til rådighed for mange kvinder i begyndelsen af det 20. århundrede. Men Abrahams hårdnakkede fokusering på det, han antog var skavanker i den kvindelige anatomi, opfatter jeg som en fetichistisk litterær teknik, der ligesom et stykke pelsværk, et læderforklæde eller en blonde hofteholder har til formål at tilsløre den komplicerede kvindelige seksuallyst. Det mænd altid har frygtet hos kvinder, og som Abraham både tildækket og afsløret i sin udforskning af den i evigt uudgrundelige kvinde, var det bløde, det sårbare, det passive, det modtagelige, det gådefulde. Alle disse gådefulde uforklarligheder, som mænd finder det nødvendigt at forkaste hos sig selv, for at kunne bekræfte deres grundlæggende fornemmelse af selvet og deres maskuline kønsidentitet. Abraham indleder sin undersøgelse af det kvindelige kastrationskompleks med en beretning om en lille pige, som søgte at bearbejde sin genitale skuffelse gennem et drama med tre cigarer. Hans skildring af den lille piges reaktion på sin manglende penis er lige så forkortet som det hypotetiske øjeblikskastrationsrædsel. Øjeblik står i anførselstegn. Øjeblikskastrationsrædsel, som siges at være indbegrebet af det mandlige kastrationskompleks. Den forbigår alle de følelser og fantasier, som pigen har, før hun gør denne opdagelse.
Den udlader de fortløbende konflikter og dilemmaer, som tilskyndede hende til at tolke i en forskel som en mangel. Den kommer ikke ind på, hvordan hendes forældre var, og hvordan de havde det med at have en lille pige, og hvilke kvindelighedsidealer de formidlede til hende. Jeg skal senere komme nærmere ind på, hvor disse mangler i Abrahams beretning. I mellemtiden skal jeg søge at udbedre Abrahams kortfattede skildring af denne ganske forunderlige lille pige med nogle enkeltheder fra dagligdagen. En 2-årig pige er helt opslugt af at spille et lille drama, som hun har fundet på stående fod. Hendes nye spæde lillebror sover, hendes storebror er ved at lave lektier. Nu har hun forældrene for sig selv. De slapper af med deres eftermiddagskaffe og har endelig tid til at koncentrere sig om hende og tage del i hendes show. Hun begynder med at tage 3 cigarer fra et skab. Cigarerne er hendes eneste rekvisitter. Forældrene er både publikum og skuespillere. Først rækker hun faderen en cigar. Hun giver den anden cigar til moderen. Nu har faderen og moderen det samme. Så placerer hun beslutsomt den tredje cigar foran sig lidt under livet, lige mellem lårene. Moderen lægger cigarerne tilbage i skabet. Efter nogle få minutter gennemspiller pipin dramaet igen på nøjagtig samme måde. Og så igen. Da lejen gentages, er det tydeligt, at den lille piges handlinger ikke er vilkårlige eller tilfældige. Hun har bemærket, at det kun er mænd, der ryger cigarer. Ved at give moren cigaren, giver den lille pige hende det samme, som faderen har. Nu står moderen og faderen lige. Med den tredje cigar erklærer hun, at hun er en lige mand, og til med er ligesom de voksne. Ifølge Abrahams tolkning af dramaet ønsker den lille pige, at alle voksne af begge køn skal have en penis. Hun fornemmer sin egen mangel, men trøster sig med den fantasi, at når hun bliver voksen og bliver et mormenneske, vil hun få sin egen penis. Cirka et år senere begynder pigen at blive utålmodig over at skulle iscenesætte sine ønsker og vente på, at de bliver opfyldt. Størstedelen af tiden er hun glad, munter og følelsesmæssigt optaget af venner og familie. Men af og til vender dilemmaet tilbage. Hun tramper rundt i huset og ruer af gnaven, stridbar og i dårligt humør. Det er ikke let at tænke klart, når så mange blandede og modstridende følelser, skuffe, misundelse, jalousi, raseri, hævngerighed, hjælpeløshed, ydmygelse, frustration og kærlighed, gør en forvirret. Til sidst beslutter hun sig til at tilgive sine forældre, som hun elsker for meget, til at hun virkelig kan opgive dem. I hendes barnesind er det at give gaver et bevis på, at et menneske elsker et andet menneske. Moderen har vist sin kærlighed ved at give bare barnet mælk fra brysterne. Barnet har gengældt denne kærlighed ved at give moderen sin fæses, der kommer inde fra dets krop. Hvorfor skulle en kærlig forælder så ikke give hende en penis og måske også et lille barn? Selvfølgelig er disse storhedsdrømme også dømt til skuffelse. Den lille piges selvfølelse, magtfølelse og kærlighed til sin egen krop, alle sider af hendes dyrebare narcissisme, sættes på en hård udholdenhedsprøve. Efterhånden, som hun når frem til den erkendelse, at faderen, som hun opfatter som den, der giver peniser, ikke har i sinde at opfylde hendes ønsker, slår hun sig til tåls med at vente på en smuk prins fra sin egen generation, som vil give hende alle de vidunderlige ting, som hun har ønsket sig af faderen. Givetvis et lille barn, men måske også en penis. Disse nye håb ansporer hende til at blive en god prinsesse. Hun bliver en miniatyrudgave af moderen. Hver dag lærer hun en ny måde at være mor på. Hun lægger sig en rolig, spændstig gang til, klæder sig i fine hatte med flagrende slør. Hun bager kager, anretter salater, masserer trætte muskler og laver varm suppe til de syge. På denne måde forsoner den misundelige og skuffede lille pige sig med, at hun som voksen bliver Abrahams normale kvinde.
Der er meget at sætte spørgsmålstegn ved i Abrahams udgave af den normale kvindelighed. Og jeg skal vende tilbage til disse spørgsmål i et senere kapitel. Men først skal jeg uddybe og udbedre hans beretning om, hvorledes små piger reagerer på de fysiske kønsforskelle. Som alle historier af typen, hvorledes leoparden fik sine pletter, hvorledes kamelen fik sin pukkel osv., mangler Abrahams, hvorledes pigen overvinder sin penismisundelse og bliver en normal kvinde, dybde både hvad angår personmotivation og sidehandlinger. Det er en ukompliceret moralhistorie om, hvordan slemme piger, som bliver ved med at ønske sig en penis, bliver hævngerrige og skuffede kvinder, og hvordan gode piger, der forsoner sig med deres mangel, bliver til veltilpassede feminine kvinder. Kort efter, at Abraham i 1920 udgav sin artikel om det kvindelige kastrationskompleks, skyndte en række kvindelige analytikere sig at henlede opmærksomheden på den kendsgerning, at kvinden i virkeligheden ikke er kønnet uden en kønsdel. De hævdede, at pigebørn fra en meget tidlig alder ikke blot undersøger deres ydre kønsdele, klitoris, skamlæberne og vulva, men også har en intuitiv bevidsthed om vagina. I 1924 skrev Abraham til Freud og gav udtryk for sin tvivl om sin tidligere version af den lille piges bevidsthed om sine kønsdele. Jeg har i den senere tid spurgt mig selv, om der i den tidlige barndom finder en tidlig vaginal aktivering sted af den kvindelige libido, skrev han. Abraham antydede over for Freud, at det kvindelige analytikere havde iagttaget og havde fastholdt en tidlig primær vaginal bevidsthed, måtte få til følge af, at man revurderede den psykoanalytiske teori om de erogene zoner og den kvindelige udvikling. Imidlertid forfulgte hverken han selv eller Freud disse spørgsmål yderligere. Altså, det er jo lidt utroligt, at man har set sådan på det, fordi at det sjove er, at altså, der er jo også, man kunne lige så godt tale om ting, som mænd mangler, ikke? Altså, jeg mener, mænd kan ikke føde børn, vi har ikke nogen livmor, så skulle man tale om livmor, misundelse, ikke altså, og så videre. Altså, sådan en ting som, at et nyt liv kan spire ind i en, og man kan bringe det nye liv til verden. Altså ja, det giver mindst lige så meget mening at tale om livmormisundelse. Ja, det kan jeg ikke lade være at nævne, men det har så også noget at gøre med det, der kommer her efterfølgende, fordi nu kommer der noget lige om lidt om netop om inde i kroppen, hvor at man kan sige, at hele den her betragtning, den taler om, hvordan kroppen ser ud udenpå, men kroppen er jo altså også indrettet på nogle måder indeni, og det kommer hun nemlig ind på lige om lidt. Det er meget sjovt. Nå, men altså hverken Abraham eller Freud imidlertid forfulgte hverken han selv eller Freud disse spørgsmål yderligere. Nå, så skriver hun så videre. Først 40 år senere, da børneanalytikeren Judith Kestenberg forelagde resultaterne af sine observationsundersøgelser af spædbørn og lidt større børn, blev disse tidligere teorier om små pigers bevidsthed om deres vagina direkte bekræftet. På grundlag af sine iagttagelser hævdede K. Gestenbær, at små børn af begge køn omkring 2,5-årsalderen gennem forskellige kropsbevægelser og legeaktiviteter giver udtryk for en bevidsthed om deres indre kønsdele. Hun var så overbevist om den uhyre store betydning af de adfærdsformer, hun iagttog, at hun satte sig ud over de psykoanalytiske konventioner i det, hun foreslog en ny erogen zone og kaldte en fase i barnets udvikling den intragenitale fase.
Beklageligvis har Kestenbergs teorier endnu ikke opnået almindelig anerkendelse blandt psykoanalytikere. Jeg er blevet overbevist om, at hendes iagttagelser er gyldige og er meget vigtige. Ikke blot har jeg observeret en lignende adfærd i mine egne forskningsvuggestuer, men hendes tolkninger af denne adfærd bekræftes af de fantasier, som børn, unge og vores voksne mænd og kvinder føjer til deres forståelse af forskellene mellem de to køn. Det kan ikke overraske, at børn samler opmærksomheden og om de kropsdele og kropsfornemmelser, som har betydning for forældrene. Forud for den indre genitale fase er forældre og barn optaget af de produkter, som kommer inden fra kroppen. Især maden, som kommer ind gennem munden, og den fæses, som kommer ud gennem anus. I modsætning til disse definerbare kropsfornemmelser, som kan lokaliseres, beherskes og styres af lukkemusklerne i munden og anus, har de indre genitale fornemmelser en ubestemmelighed og noget ukontrolleret til fælles med andre indre organfornemmelser. Disse kropsfornemmelser kan ikke sættes i direkte forbindelse med kroppens affaldsprodukter eller med ringmusklens kontrol. I takt med, at moderen og faderen fokuserer mindre på barnets fysiske behov, stimulerer og kontrollerer dets kropsfunktioner mindre, således at barnet kan blive mere bevidst om de pirringer, der kommer inde fra kroppen. I modsætning til spiseaktiviteter og til toiletaktiviteter, som det forekommer spædbarnet og det lille barn, at forældrene er mest interesseret i, er ingen i dets omgivelse interesseret i, hvordan eller hvornår barnet fornemmer den indre genitale ophidselse. Disse kropsfornemmelser reagerer forældrene ikke på, så det er op til barnet at finde ud af, hvilken betydning de har. Den genitale pirring, som har sin udspring inde i kroppen, forekommer børn af begge køn gådefuld. Som Kestenberg sagde, skønt de indre genitale sansefornemmelser er i samklang med spændinger i de ydre genitalier, kan de ikke stedfæstes og afgiver heller ikke produkter. Murene sanse for fornemmelser i vagina udløses af pirringer i de ydre genitalier i for forbindelse med den almindelige kropspleje, af tryk fra tilstødende og organer. Drengen må også kæmpe med nogle ubestemmelige indre genitale fornemmelser, som kan hidrøre fra resonans i form af pirringer og fra kropsdele nærmest penis, bulbus og krural. Fra testiklernes bevægelser, sammentrækninger i sædstrækkene og tryk på prostata og sædblærerne. Citat slut. Kestenberg og observerede, at små børn af begge køn søgte at løse de problemer, som disse indre diffuse ukontrollerbare sanser fornemmelser gav, ved at eksternalisere dem, projicere dem over på ydre genstande, som er synlige og konkrete, og som kan beherskes og håndteres. Kan beherskes og håndteres. Da børn ikke kan udtrykke deres fantastiske teorier om det indre af deres krop med ord, kan de kun antyde disse ubestemmelige intuitive fantasier gennem den verbalisering og adfærd, som ledsager deres udforskende leje af livløse og levende ting. Dukker, traktorer, bolde, klodser, mekanisk legetøj, byggesæt, sand og vand. I den indre genitale fase kan man iagttage børn bruge alt der bevæger sig, eller som man kan få til at bevæge sig, som forekommer levende og kan bruges til at symbolisere indre pirringer. Uanset hvor sjove disse udforskende lege er, løser de selvfølgelig ikke problemet med at stedfæste eller forstå den følelsesmæssige betydning af de gådefulde indre genitale fornemmelser.
Fra fødslen og frem efter søger pigen i samme grad som drengen at få sine kropsfornemmelser til at give mening. I de første levemåneder er det en kropsdel kan gøre, og hvordan det føles, når den her handler eller behandles, en del af selvoplevelsen. Forældrenes reaktioner på barnets krop, om de kærtegner pigen på hudoverfladen med blikke, der spejler beundring, eller afviser det, kroppen gør eller ikke gør, med et vredt og skuffet blik, eller opfører sig så, som om bestemte kropsfornemmelser ikke eksisterede, tilfører disse krop selv og oplevelser følelsesmæssig resonans. Det andet vigtige aspekt af selvoplevelsen angår fantasier og ønsker, som udvikles i tilknytning til barnets stærke, men for vierne følelsesmæssige tilknytning til sin mor og far. Fra midten af det andet leveår er den lille pige i stand til at tolke og repræsentere sin krop og verden symbolsk, men stadig hovedsageligt gennem fantasien og fantasileje, snarere end gennem et symbolsk resonemang eller ordlogik. Disse begrænsninger afstedkommer nogle fascinerende og ofte meget foruroligende fejltolkninger. Det, der til at begynde med blot var sansefornemmelser hos barnet og spejlinger af forældrenes kærlighed, hed skuffelse eller manglende interesse, føres nu ind i fantasiens verden, hvor oplevelserne af selvet og andre antager en række forskellige, mere komplicerede følelsesmæssige betydninger. Nogle af disse er ømme og sensuelle, andre er fjendtlige og destruktive. Og de fleste af dem består af forskellige kombinationer af ømme og fjendtlige følelser. Sidst i 50'erne og i 60'erne, da Kestenberg studerede spædbørns og lidt større børns kropsbevægelser og legeaktiviteter og opdagede, at 2½ år børn har en intuitiv sansemotorisk fornemmelse af deres indre genitale verden, udførte Margaret Mahler observationsstudier af spædbørn og små børn, mens de gennemgik den følelsesladede separation individuationsproces. Ligesom Kestenberg var Mahlers arbejde banebrydende i 2 henseender. Hun troede på den vitale betydning af det førsproglige forældre-barn-samspil, og at en direkte observation af barnets den psykoanalytiske indsigt i menneskets beskaffenhed. I det Mahler påviste den store betydning af den første plejeperson i reglen moderen, og klarlagde pigers og drenges forskellige reaktioner på separationen, belyste hun også processer, som indleder menneskets følelsesliv. Når denne proces mislykkes, vil mennesket have svært ved at tæmme sine egne aggressioner, ved at forvisse sig om grænserne mellem sit eget selv og andre, mellem tid og rum, og det vil være vanskeligt for det at elske andre, at drage omsorg for små børn og sørge over de døde. Den menneskelige dialog begynder i spædbarnets første fællesskab uden for livmoderen. Spædbarnet oplever den lyksalighed, der hidrører fra enheden med moderen. Den betingelsesløse kærlighed, som er den grundlæggende udveksling af den menneskelige tilværelse. Den næste række moderspædbarn udvekslinger fra barnet er cirka 4 måneder til 3 år vedrører den måde, hvorpå barnet skiller sig ud fra sammensmeltningen med moderen. Efterhånden som spædbarnet skiller sig ud fra moderen, lærer det betingelserne for ægte kærlighed og erhverver en fornemmelse af, at det er sig selv og ikke nogen anden.
Alle senere menneskelige udvekslinger rummer blandt andre længsler og ønsker i en bestræbelse på at forlige de stærke ønsker om at genoprette sammensmeltningens tabte harmoni med de lige så stærke behov for separation og en individuel personlighed. Den måde, hvorpå børn lærer at forlige modsætningerne mellem disse to fundamentale menneskelige ønsker, er gennem separation, individuationsprocessen, den anden eller psykiske fødsel. Kalder det en psykisk fødsel, altså der, hvor man opdager, hold, jeg er mig. Ikke? Altså, det er jo en slags psykisk fødsel. Godt nok. Men altså, skønt Mahler og Kestenberg arbejdede uafhængigt af hinanden. Det delagtiggjorde de senere hinanden i deres resultater, og begge anerkendte de psykiske samspil mellem de forskellige udviklingsfænomener, de havde opdaget. Den kritiske delfase i separation-individuationsfasen gentilnærmelsen, som indtræder i 15-18 måneders alderen, er afsluttet omkring 2,5-3 år. Således falder løsningen på separation i individuationsprocessen og forekomsten af den indre genitale fase, som Kestenberg opdagede tidsmæssigt sammen med hinanden og indvirker psykisk på hinanden. Jamen, det giver god mening. Man opdager, at jeg er mig, og så opdager man altså også, at der er nogle forskellige tilstande inde i mig, som er en del af det her mig. Det hænger jo fint sammen. Så selvfølgelig indvirker de psykisk på hinanden. Det er jo logik. Gentilnærmelsesfasen er det kritiske punkt i separation i individuationsprocessen. I den komplicerede løsning på denne følelsesmæssige krise erhverver barnet i rudimentær form de forskellige følelser, tanker, fantasier og værdier, som gør sig gældende, når et menneske relaterer sig til et andet. Konkret, når et menneske relaterer sig til et andet konkret virkeligt menneske. Enheden er det centrale ved kærligheden mellem mennesker. Kærlighedens levedygtighed beror på fællesskabet mellem to konkrete mennesker, som forstår og respekterer hinandens særskilte individualitet. Uanset hvor meget børn ønsker at vende tilbage til enhedens lyksalighed, nægter det også i begyndelsen af gentilnærmelsesfasen at give afkald på følelsen af at være et adskilt individ. På dets påtrængende ønske om at gøre krav på sin egen krop og sit eget sind. I treårsalderen, når gennemsnitsbarnet frem til en første tentativ løsning på disse modsætningsfulde længsler, og derved erhverver det også sin første følelse af at være et individ med en særskilt identitet. En treårig fornemmelse af velvære og selvværd er betinget af, at det i sig har opbygget en god nok mor. En god fornemmelse af selvet, som gør det muligt for det at fungere som en adskilt person, selv når det har misundelige og hadefulde tanker om forældrene. Den tanke ligger det fjernt, at det bliver nødt til at være perfekt. Det var da utroligt. Den tanke ligger det fjernt, at det bliver nødt til at være et perfekt godt barn eller et uselvstændigt hjælpeløst nul for at kunne beskytte sig selv og forældrene mod sin forfærdelige ondskab. Jeg er ikke sikker på, at det ligger alle børn lige fjernt. Det tror jeg kom. Det er jo ligesom hun med hendes kritik imod af Abrahams lille pige der med cigarrene, hvor hun siger, jamen det kommer, hvordan man vil opfatte alt det her, det kommer jo an på tusind andre omkringliggende omstændigheder. Og jeg vil altså også mene, at her er der altså også en mængde omkringliggende omstændigheder, hvor at men okay, men altså, okay, hun skriver også, at det er betinget af, at de har opbygget det her, ikke? Altså, at det er sådan, jeg nær sagt, det gunstige, gode, godartede tilfælde, hun taler om her.
Og dermed har hun jo så også erkendt, at ja, der er undtagelser. Der findes altså... Der findes tilfælde, hvor det ikke går så godt. Og hvor det hele ikke forløber så ideelt som skildret her. Det har hun jo faktisk sagt, ikke? Altså en treårig fornemmelse af velvære og selvværd er betinget af, at det i sig har opbygget en god nok mor. God nok mor står i anførselstegn. Og en god fornemmelse af selvet, som gør det muligt for det at fungere som en adskilt person, selv når det har misundelige og hadefulde tanker om forældrene. Den tanke ligger det fjernt, at det bliver nødt til at være et perfekt godt barn eller et uselvstændigt hjælpeløst nul for at kunne beskytte sig selv og forældrene mod sin forfærdelige ondskab. Altså den der med at have opbygget, ja, hun kalder det en god nok mor, ikke? Altså, det, ja, det er jo så også sådan et begreb, hvad pokker var det hun, det var, hvad var det hun hed, eller ham, eller hende. Jeg mener, det var en kvindelig analytiker, der indførte det begreb oprindeligt. Nå, det er også lige meget, men altså, det er jo sådan en følelse af, jeg er elsket, jeg er villet, jeg har lov at være i verden, ikke? Og er det ligesom noget, der skal være etableret? Og hvis det ellers er blevet ordentligt etableret, en følelse af, at man er elsket og villet og har lov at være i verden, jamen altså, så kan man også godt bære, at man får nogle farlige tanker og følelser en gang imellem. Og det vælter hele ens verden ikke af. Hvis man grundlæggende tror på, at man er elsket og villet, og man har lov at være i verden, så er der også ligesom plads til, at man kan få nogle farlige tanker og følelser, uden at det hele vælter og er ødelagt, og nu går det hele galt. Nå. Så skriver hun så videre, hvordan barnet fortolker værdien af sine kønsdele, og hvordan det lærer at styre den misundelse, jalousi, krænkelse og det raseri, som aktiveres af urscenen, vil unægteligt være stærkt påvirket af, hvor godt det løser de dilemmaer, separation, individuation stiller det overfor. På den anden side ved urscenen, med dens betoning af talepædagogernes seksuelle funktion, det var nu genitaliernes seksuelle funktion, og for urscenen med dens betoning af hold kæft, det går helt i koks for mig her. Nå. Urscenen med dens betoning af genitaliernes seksuelle funktioner, forplantningsfunktioner, fungerer som en organiserende ramme for alle tidligere infantile oplevelser af kroppen og selvet. Ja, den fik jeg klumret så meget i, så den tager vi altså lige en gang til. Hvordan barnet fortolker værdien af sine kønsdele, og hvordan det lærer at styre den misundelse, jalousi, krænkelse og det raseri, som aktiveres af urscenen, vil unægteligt være stærkt påvirket af, hvor godt det løser de dilemmaer, separation, individuation stiller det overfor. På den anden side vil urscenen med dens betoning af genitaliernes seksuelle funktioner, forplantningsfunktioner, fungere som en ny organiserende ramme for alle infantile oplevelser af kroppen selv. Ny organiserende ramme. Og så skriver for alle tidligere infantile oplevelser af kroppen og selvet. Det vil sige, at den har tilbagevirkende kraft. Og det skriver hun så også her. Hun bruger sin yndlingsmetafor her med hæklenålen, ikke? Og skriver, som en hæklenål griber sindet tilbage i den infantile fortid og trækker de tidligere oplevelser og fantasier om kroppen, selvet og den anden ind i en ny psykisk og følelsesmæssig organisering. Så altså, man kan sige, at der er en tilbagevirkende kraft, eller det er en tolkningsramme, som bruges til at tolke ting, der er tidligere sket, ikke? Så på den måde, og der er det, hun bruger den med hæklenålen, som jo er jo altså den hun tidligere har brugt, og også bruger flere gange senere, kan jeg hilse at sige. Nå.
altså som en hægtenål, griber sindet tilbage i den infantile fortid og trækker de tidligere oplevelser og fantasier om kroppen, selvet og den anden ind i en psykisk og følelsesmæssig organisering. Da og først da. Inden for rammerne af ursindens fantasier, som blev fremkaldt af barnets udelukkelse fra forældrenes seksualliv, vil disse tidligere og udelukkende kognitive og sensuelle oplevelser antage erotiske betydninger. Det vil sige, at det er en efterfølgende tolkning, at selvom blev de ikke oplevet oprindeligt. Det er en efterfølgende tolkning. Da og først da, inden for rammerne af ursenens fantasier, som blev fremkaldt af barnets udelukkelse fra forældrenes seksuelle liv, vil disse tidligere og udelukkende kognitive og sensuelle oplevelser antage erotiske betydninger. Okay. Abrahams opfindsomme lille pige udviklede dramaet med de tre cigarer under sit forsøg på at løse separation-individuationskrisen og sin bestræbelse på at forstå kilden til og betydningen af piringer, der havde sit udspring i hendes indre genitale verden. På baggrund af Abrahams beretningsbegrænsede synsvinkel kan vi ikke sige noget om, hvordan disse oplevelser muligvis påvirkede pigens sine i scenesættelse. I enhver diskussion af, hvorledes en lille pige reagerer på sine iagttagelser af de ydre genitale forskelle, er det imidlertid bydende nødvendigt, at man ved, hvorvidt hun blot noterer sig kropslige forskelle eller knytter fantasier til disse forskelle, der har med selvet og andre at gøre, eller om hun udvikler fortolkninger med erotiske overtoner. Altså, ja, hun har opdaget, at der er nogle forskelle på forskellige mennesker, men hvilken betydning tillægger hun det? Siger hun bare, nå, ja okay, folk ser lidt forskellige ud, eller de lader hun det på en eller anden måde. Tillægger hun det en betydning, og i så fald hvilken? Og det kan jo altså gøre en verden til forskel. Og det er jo det, hun siger her, Kaplan. Så skriver hun videre. Ligesom det var tilfælde med den lille dreng, og det øjeblik står i anførselstegn, hvor han opdagede det manglende kvindelige køn, er den lille piges opdagelse af penis ikke en engangsforudsigelse. Det er en opdagelse, som vil antage nye betydninger med hver ny indsigt i, hvorledes hendes krop fungerer, og med hver ny oplevelse af det spirende selv. Med hver erkendelse af de forskellige sociale roller, som tildeles kvinder og mænd. Det kvindelige kastrationskompleks er ligesom det mandlige kastrationskompleks ikke en engangsreaktion, som optræder på et bestemt tidspunkt i barndommen i den såkaldte ødipale fase. Det er baseret på fantasier og fejltolkninger, som begynder i spædbarnsalderen og bliver ved med at antage nye betydninger og fortolkninger gennem hele livet. Gennem hele livet. Det vil sige, faktisk fra det øjeblik, man bliver født, og så faktisk det, man dør, at der er det noget, der er under stadig omfortolkning og tydning. Det er under stadig tydning, udlægning, værdiladning og fortolkning og omfortolkning gennem hele livet. Og det vil sige, det er ikke bare noget, der sker en gang for alle. Det er ikke bare sådan et eller andet øjebliksting. Og det er jo netop derfor, hun sætter øjeblik i anførselstegn, at det er ikke noget, der sker i et bestemt øjeblik. Det er en vedvarende bevægelse gennem hele livet. Så vi tager den lige en gang til. Den er meget vigtig, den her.
Det kvindelige kastrationskompleks er ligesom det mandlige kastrationskompleks ikke en engangsreaktion, som optræder på et bestemt tidspunkt i barndommen, i den såkaldte ødipale fase. Det er baseret på fantasier og fejltolkninger, som begynder i spædbarnsalderen og bliver ved med at antage nye betydninger og fortolkninger gennem hele livet. Derfor vil jeg, som tidligere i min diskussion af det mandlige kastrationskompleks, følge en hypotetisk normal lille pige, normal står i anførselstegn, normal i anførselstegn lille pige, efterhånden som hun underkaster sig opdagelse af de fysiske forskelle mellem de to køn og en række forskellige fejltolkninger, foreløbige teorier og fantasier. Forløbet af den lille piges undersøgelser ligner grundlæggende drengebarnets, men de fantasier, hun knytter til sine oplevelser, hører i alt væsentligt den kvindelige udvikling til. Dog vil vi gennem en større forståelse af den kvindelige udvikling lære noget meget vigtigt om mænds hemmelige fantasiliv. For at sige det kort i første omgang. Der er et kvindeligt kastrationskompleks, men det handler ikke om en kønsdel, som ikke er der. Det kvindelige kastrationskompleks angår blandt andet en angst, som er forbundet med beskadigelse eller lemlæstelse af de kvindelige genitalier. Den lille pige er hovedsageligt interesseret i sine egne kønsdele, som, bortset fra klitoris, skamlæberne og vulva, udelukkende er indre. Et hvert barns tidligste bekymring angår den kropslige integritet og helhed, og alle de oplevelser af kroppen, som bidrager til en koherent fornemmelse af selvet og selvfølelsen. Når en et- eller toårig pige således første gang ser en penis, rejser det tvivl om, hvorvidt hun er forskellig fra andre. Når den lille dreng med nogen bestyrtelse undrende spørger, hvor er hendes, bliver hun forvirret og også bekymret. Hvor er min? Hvor er den? Hun undrer sig måske over, hvorfor hun ikke har en. Og når til den konklusion, at hun er blevet straffet, fordi hun er slem. Hun ønsker måske at være som den anden, som har en, eller hun ønsker måske at have sin egen, eller ønsker at stjæle en fra en eller anden, som har en. Eller hun vil gerne stå op som bruderen og lade vandet, som om hun havde en. Ingen af disse penisønsker rummer den misundelse, som de vil antage senere i barndommen, når de anatomiske forskelle mellem kvinder og mænd, voksne og børn, antager videre samfundsmæssige betydninger. Den gennemsnitlige toårige tolker heller ikke sin anatomiske forskel som en forskel, der har med hendes køn og den genitale funktionsmåde at gøre. Hun ved ikke, at penisen er et kønsorgan. Så altså med andre ord, altså ja, hun konstaterer en forskel, men den værdiladning af den forskel, den tolkning af den, som senere kommer til, er netop noget, der kommer senere til, og ud fra Kaplans opfattelse, så kan man være enig eller uenig med hende, men altså har at gøre med kønsrollemønstret i samfundet. Altså, der er måske nogen, der vil mene noget andet, men det, man jo ikke rigtig kan komme ud udenom, det er, at det er en værdiladning, det er en fortolkning, det er en tillagt betydning, en tillagt betydning, som simpelthen, altså, at den betydning kan man ikke tillægge det første gang, man observerer den forskel. Der er simpelthen noget i ens der mangler nogle ting i ens begrebsverden for at man kan gøre det, men man konstaterer, at der er en forskel,
Så det er jo, altså, det er jo virkelig meget, meget... Altså, det er noget, det er faktisk et rigtig, rigtig godt afsnit, det her, ikke? Så vi jo berører noget meget altså centralt og vigtigt. Og jo netop kommer ind på hele det spørgsmål, som jeg også har været meget inde omkring, ikke, med hele det der med tillagte betydninger, med fortolkninger. Altså, der har vi den igen. Altså, det var også det, at du var også derfor, jeg jo tidligere blev så jublende begejstret med hendes sondren der mellem altså den anatomiske penis og den symbolske fallos, ikke? Og det er jo også det, hun er inde på. Altså, det er også det, det handler om her. Det er jo ikke tilfældigt, at hun skrev sådan i begyndelsen af kapitlet. Det var jo et eller andet sted, at det var jo noget indledende til, at det her, det hele handler om, sådan set, ikke? At ligesom sondre mellem to ting, som der kan være en tendens til at blande sammen. Og ja, det er da nok ikke helt forkert, at det har at gøre med nogle forskellige ting med samfundsindretningen og så videre, hvor det i hvert fald bidrager til og leder og peger frem mod nogle bestemte fortolkninger. Altså, og det har jeg jo også, altså, det er jo også noget af det, jeg har været omkring, altså, hvor at jeg for eksempel har været en del inde på at tale om altså hele konkurrencefænomenet i samfundet, ikke? Altså konkurrencesamfundet, altså, og hvordan det ligesom blander sig i snakken, ikke? Så, altså, jeg synes jo, hun har fat i noget rigtig godt her, men altså, det, ja, nu er jeg jo altså igen lige videre at komme ud i nogle store hurra-råb her, ikke? Fordi at det her, det er jo noget af det samme, ikke? Og det er jo også sjovt at se, ikke? Altså, prøv at se, hvordan vi ligesom finder ud af nogle ting her, og finder ud af dem sammen, og ligesom kommer rundt om alle de her ting, og får belyst alle de her ting, ikke? Og netop i forbindelse med, at jeg jo netop påviste, at med... At med hele den ødipale diskussion, hvordan det sådan giver et nyt perspektiv og ligesom åbner for et nyt tolkningslag i hændelsen, og netop min roman Hændelsen, som jo altså blev så misforstået og ligesom var så uleset og blev så hårdt og ublidt behandlet af kommentatorer, ikke? At hele den uforståenhed, og altså nu er jeg selvfølgelig godt klar over på min hjemmeside her, at ja, der er jo nok mange af dem, der kigger forbi, der sådan bare sapper lidt rundt omkring, og det er mere eller mindre tilfældigt, hvad de kommer til at kigge på, men altså dem af jer, som faktisk kigger systematisk på tingene og gennemgår det, og følger de forskellige fortløbende serier i nummerorden, ikke? Altså Arkov, Skiffelserien, Progressionen, Cooper, vores perversionsserie her, Tommy Studio og mit seneste og nyeste projekt med Tommy Pastigen, ikke? Altså hvordan vi... Det er jo altså helt utroligt sådan, som vi er ved at faktisk få skabt en fælles forståelse af nogle ting, finde et fælles sprog, og ligesom har et fælles fodslag, hvor vi kan undersøge nogle ting sammen og forstå, hvad hinanden siger, og ligesom har fat i noget, hvor at nu løber vi ikke hele tiden ind i alle de der dumme misforståelser, men altså vi... Vi har faktisk fået opbygget et eller andet, hvor vi kan arbejde med det her i en fælles forståelse. Altså, det er jo helt fantastisk. Og ligesom af alle mulige andre ting jo altså bidrager til det, så gør det her jo også. Og derfor, altså, lad os lige tage det her fantastiske afsnit en gang mere.
Et hvert barns tidligste bekymring angår den kropslige integritet og helhed, og alle de oplevelser af kroppen, som bidrager til en koherent fornemmelse af selvet og til selvfølelsen. Når en et- eller toårig pige således første gang ser en penis, rejser det tvivl om, hvorvidt hun er forskellig fra andre. Når den lille dreng med nogen bestyrtelse undrende spørger, hvor er hendes? Bliver hun forvirret og også bekymret. Hvor er min? Hvor er den? Hun undrer sig over, hvorfor hun ikke har en, og når til den konklusion, at hun er blevet straffet, fordi hun er slem. Hun ønsker måske at være så som den anden, som har en, eller hun ønsker måske at have sin egen, eller ønsker at stjæle en fra en eller anden, som har en, eller hun vil gerne stå op som bruderen og lade ved vandet, som om hun havde en. Ingen af disse penis ønsker rummer den misundelse, som de vil antage senere i barndommen, når de anatomiske forskelle mellem mænd og kvinder, voksne og børn antager videre samfundsmæssige betydninger. Den gennemsnitlige toårige tolker heller ikke sin anatomiske forskel som en forskel, der har med hendes køn og genitale funktionsmåde at gøre. Hun ved ikke, at penisen er et kønsorgan. Godt. Så skriver hun videre. Midt i det andet leveår, om ikke tidligere, erhverver børn en kerne af kønsidentitet, som indebærer erkendelsen af, at de enten er af det kvindelige eller mandlige køn. Den kvindelige og mandlige kønsidentitet er derimod forbundet med de erotiske betydninger, som kønsorganerne, seksuelle funktioner og forplantningsfunktionerne tilføres, og med kønsrolleforskelle, som er sociale forskelle, der hviler på samfundets kønsidealer. Den penis, som den toårige pige ser og lægger mærke til, og nogle gange ønsker at have, forbinder hun endnu ikke med seksualiteten og forplantningen, og heller ikke med kvinders og mænds respektive roller i samfundet. Først efter at pigen har løst de betragtelige følelsesmæssige konflikter i forbindelse med at blive et selv, som er adskilt fra moderen, vil hun have erhvervet den kognitive evne til at tilføre den anatomiske forskel, kønsmæssige og erotiske betydninger, eller have erhvervet den følelsesmæssige evne til at misunde dem, der besidder falsk magt. Indtil da er penisen noget, som faderen, bruderen og andre mænd har, og noget hun ikke har, og som hendes mor måske har eller ikke har. Ikke desto mindre vil selv så lille et barn allerede bemærke nogle reaktioner af følelsesmæssig og social art, som vil påvirke hendes senere fortolkninger. Så hun er sådan set allerede ved at blive præget på det her tidspunkt, men det er ikke noget til en erkendelse endnu. Nå, hun skriver videre. Forældrene reagerer på hendes opdagelse af hendes egne kønsdele med følelser, som er meget forskellige fra den spejlende beundring, som hendes opdagelse af hendes hænder, fødder, øjne, mund, næser og navle mødte. Selvom den lille pige ikke ved det, så ved de, at kønsdele har betydning for kønsdifferentieringen, og deres reaktion på den lille piges kønsdele og hendes forvirring med hensyn til kønsdelene afspejler den værdi, de tillægger besiddelsen af eller manglen af en penis. Efterhånden som den lille pige gradvist sætter sine iagttagelser, sit undren for forvirring og sit penisønske i forbindelse med nogle af livets andre mysterier, ved den måde, hvorpå forældrene har formidlet deres følelser og fantasier om forskellen mellem kvinder og mænd, spille en stor rolle for hendes fantasier og ønsker. Hertil kommer, at uanset hvor rimelige eller ukonventionelle hendes forældre er, vil barnet i kraft af sit infantile sind fortolke sine forældres eksplicite eller implicite budskaber om kønnet i form af en eller anden stereotype.
Hun idealiserer moderen og faderen som algode almægtige væsener, og hun puster de normer og værdier, de står for, op i sort eller hvidt, som enten gode eller dårlige, enten eller billeder. Efterhånden som forskellige kønsmæssige og erotiske fantasier og sociale rollefantasier knyttes til den lille piges iagttagelser af legemlige forskelle, vil hendes psykiske udvikling i stigende grad skride frem i overensstemmelse med det, man med rette kan kalde det kvindelige, snarere end blot det biologisk kvindelige. Ja, det vil altså sige det socialt kvindelige, kunne man kalde det, ikke altså? Men ingen af disse tidlige kvindelige, der står kvindelige anførselstegn her, af disse kvindelige fantasier er blivende eller uigenkaldelige, bortset fra at de videreføres som ubevidste fantasier, som kan aktiveres af senere oplevelser. Især for de spædbarns af alderens populariserede stereotype kønsidealer har så stor lighed med de primitive kønsstereotyper, som samfundet påtvinger os, er de altid rede til at blive aktiveret senere i barndommen, puberteten eller voksenalderen i forbindelse med personlige eller sociale kriser. Det var også det, hun skrev der i begyndelsen af kapitlet, ikke? At den opfattelse der, hvor man sådan sætter lighedstegn der, mellem en fysisk fakticitet og så sådan noget et symbol og en metafor, altså det er faktisk en sammenblanding, som er meget barnagtig, men altså som ikke desto mindre er ret udbredt i samfundet. Så det vil sige, der er faktisk en masse ting i samfundsstrukturen, der kan appellere til de mest barnlige, primitive og naive ting i os. Og dermed alle de misforståelser af verden, som er forbundet med at være et lille barn, der ikke forstår særlig meget af det hele, og bare står og kigger forundret på den her mærkelige verden. Og hvor der foregår en hel masse ting omkring det, som det altså egentlig ikke forstår ret meget af, men som det så på en eller anden måde prøver at forklare for sig selv. Så altså derfor er der altså alle de her ting, hvor at det her barn prøver at forstå og kommer med sine egne forklaringer, som kan være meget fantasifulde og kreative, men altså at ikke nødvendigvis at det er den grund er specielt korrekte. Og så er det, hun så siger om det, men ingen af disse tidlige kvindelige fantasier er blivende eller uigenkaldelige, bortset fra at de videreføres som ubevidste fantasier, som kan aktiveres af senere oplevelser. Især for de spædbarnsalderens polariserede stereotype kønsidealer har så stor lighed med de primitive kønsstereotyper, som samfundet påtvinger os, er de altid rede til at blive aktiveret senere i barndommen, puberteten eller voksenalderen i forbindelse med personlige eller sociale kriser. Jeg undskyld, jeg bryder af igen og lige tillader mig at gå videre i det andet. Og jeg ved godt, det kan godt virke som bare sådan et eller andet fortløbende billigt forsvar for mit eget projekt, men jeg synes jo, det er sjovt, netop når man taler om begrebet penismisundelse. Og når vi har den her lille pige, der spørger, hvorfor har jeg ikke sådan en? Og har jeg haft en, at den blevet taget fra mig? Er jeg blevet straffet? Er det som en straf, den er blevet taget fra mig? Lige så vel, som man kan få den tanke, at man er blevet frataget noget. Så kunne man vel også få den tanke, at man har fået noget uretmæssigt. Altså, og netop i forhold til min karakter, Poule der, som man jo kan lære at kende i romanen Hændelsen,
og forhåbentlig på et eller andet tidspunkt når, og hvis jeg får lavet den rockopera skråstreg Tommy Pastiche færdig, så jeg jo altså også kan lære ham at kende der. Ham Poul der. Der synes jeg i forbindelse med ham, der er det da interessant at stille spørgsmålet. Kan man have en følelse og oplevelse af, at man har fået noget uretmæssigt, som man egentlig ikke skulle have haft? Altså, vi kender vel alle sammen til oplevelser, hvor man for eksempel føler, man er blevet rost for et eller andet, man egentlig ikke synes, man fortjente at blive rost for. Min farmor fortalte engang en historie fra, da hun var pige, hvor der var en eller anden tante, hun havde været hos, som havde nogle jordbær, og hun havde så sin egen jordbærrække. Og så var der så en gang, tanten havde nogle gæster, hvor tanten så sidder og roser hende for, at hun holder sig til sine egne rækker, og ikke går i de andre rækker og sådan noget. At hun holder sig til sine egne jordbær. Og der var altså, og så sad, fortæller min farmor, hun sad sådan og skammede sig, for lige dagen før, der havde hun der været ude i sin jordbær, og så ved siden af i tantens rækker der, der var sådan et stort, flot, rødt jordbær, som hun altså bare ikke kunne lade være, ikke? Og det havde hun så snuppet, ikke? Og så lige der, ikke? Så sidder tanten der og roser hende, og hun har det, ikke? Der er også, hvis nogen har set den tv-serie i fjernsynet, der hedder Frost, eller Inspektor Frost, altså, det er jo en kriminalkommissær der, ikke? En af de her evindelige politifolk, der skal opklare en pokkers masse forbrydelser, hvor han har fået en medalje, jeg kan ikke huske, hvad den orden hedder, men det er sådan en eller anden ret stor og markant en, ikke, som altså ikke bare uddeles i flæng, men som det virkelig er noget, regnes for noget særligt at få. Og hvor han har sådan selv et ret ironisk forhold til det, ikke? Fordi han føler overhovedet ikke, at det var noget med, at han var modig og taber og gjorde noget heroisk, at det var sådan nærmest bare tilfældighedernes spil, at det var altså lige sådan, det gik, ikke? Og så får han sådan en prestigefyldt medalje for det, ikke? Og kan nærmest ikke selv tage det alvorligt. Så der er det ligesom et eller andet der rejser et interessant spørgsmål. Og jo meget bredere end bare til den karakter, jeg har opdigtet og skabt der, fordi det griber jo ind i hele den der diskussion, som jeg har involveret mig i og prøver at sige noget om. Altså alene det, at man bruger udtrykket penis skam, at skamme sig over, og den ligger jo meget tæt op af hele den der med hele den her snak med noget uretmæssigt, som jeg lige har eksemplificeret der med Frost, med medaljer og min farmors jordbær, ikke? Og der er jo faktisk et sted i romanen der, hvor at ham Janus, som jo altså binder på alle mulige tossede ting og alle mulige tossede historier, prøver at binde ham den der på ærmet med, at det faktisk er noget, der er blevet stjålet. Så det er altså faktisk er 20 gods, de render rundt med. Og at selvom Poul godt kan gennemskue, ja, det er en Janus-historie, det er noget af alt det der sædvanlige pis, han lukker ud, ikke? Og det, der kommer 20 af den slags historier om dagen, ikke? Og det er en af det ene øre ud af det andet, ikke? Og så alligevel, selvom han godt kan gennemskue det, så gør det et så voldsomt indtryk på ham, og han kan ligesom ikke slippe den historie og gå og tænke videre over den.
Og hvorfor det? Jamen altså, det er måske lidt ligesom Kaplan siger her, at nogle samfundsnormer, som egentlig er meget primitive og meget barnlige og umodende, alligevel kan have tag i os og appellere til os, fordi de faktisk genkalder nogle gamle, tidlige fortolkninger, vi havde, da vi ikke forstod særlig meget af det hele, og vi prøvede at forklare den her mærkelige verden, vi stod og kiggede på og tænkte, hvad er det hele dog for noget, og hvorfor gør de det? Det der spørgsmål, hvorfor, det stiller børn ofte. Tilbage i en i en mindre politisk korrekt tid, og hvor at hetsen mod rygere altså ikke var, som den er i dag, men hvor det var meget almindeligt, man sad og røg i selskab. Der sad jeg så på et tidspunkt og røg i selskab, og sad der med min pipe, og så sidder der sådan en lille pige der på en 3-4 år, som åbenbart ikke havde set folk, der røg pip før. Og den der pipe gik jo ud, ikke? Så hun sidder og kigger på den der mærkelige mand, der bliver ved at stryge tændstikker og putte ned i den der pipe, ikke? Og så kigger hun på mig og siger, hvorfor gør du hele tiden det? Ikke? Og det er sådan en typisk en, hvorfor? Ikke? Altså, hvad er det der for noget? Ikke? Og det er jo sådan en typisk barnespørgsmål. Hvorfor? Og hvis der ikke er nogen, der giver en ordentlig forklaring, så prøver man selv at finde på nogle forklaringer. Og de er sjældent helt korrekte, men de er ofte meget kreative og fantasifulde. Og det er jo det, Kaplan kommer ind på her, at på en eller anden måde, så ligger de jo altså lagret i sindet. Og altså hvis... Og derfor kan der altså appelleres til dem. Og der kan altså så ske nogle mærkelige ting i det omfang, at der faktisk er nogle ting i samfundet og samfundsstrukturen og måden tingene er i, er ligesom organiseret på, som faktisk er lige så primitivt og naivt og umoden som et lille barn. Altså, det er jo, der er rigtig, rigtig meget spændende i det her. Der er virkelig gods i det her. Altså, der er rigtig, rigtig meget, man kan gå og tænke videre over her. Nå, men altså... Altså det er det der med, at de altid er redde til at blive aktiveret senere i barndom, puberteten eller voksenalderen i forbindelse med personlige eller sociale kriser. Nå, så skriver hun videre. Ligesom drengen når pigen frem til nogle forløbige forestillinger om, at det lille barn vokser inden i mors mave, og så kommer ud af anus eller ud af navlen. Hun opfatter endnu ikke penis eller vagina som noget, der har berøring med forplantningen. Det er en gåde, hvordan det lille barn kommer ind i mors mave, og det vil det blive ved med at være i mange år fremover. Imidlertid er der andre aspekter af det at få børn, som trænger sig på for den lille pige i en spontan, knap nok bevidst forbindelse med nogle umiddelbare kropsfornemmelser. Nogle mødre og fædre snakkes stadig om storke og feer, og andre fortæller sandheden står i anførselstegn, sandheden om, hvor de små børn kommer fra. Men den lille pige kommer helt på egen hånd på den idé, at hun kan få et barn til at vokse inden i sin mave, ligesom mor kan. Og hendes optimistiske fantasi bekræftes af den særlige form for piring, som hun kan mærke kommer inde fra bækkenet og underlivet. På samme måde som en lille dreng på hendes alder vil vide intuitivt, at hans penis skal bruges til at stikke ind i og trænge ind i noget, ved den lille pige intuitivt, at de ubestemte pigerne vibrationer, der kommer inde fra kroppen, har at gøre med, hvor de små børn sover, mens de venter på at komme ud.
Hvis forældrene ikke forbyder det, vil den lille pige opnå en særlig og ophidselse ved at kæle for at klitoris gnide sig og klemme på skamlæberne vulva og på indgangen til vagina. Og nogle gange drifter hun sig til at gnide lidt inden i vagina. Hun ved intuitivt, at alle disse piringer er meget forskellige fra den måde, hvorpå hendes tæer, øjne, næse, arme og bryst fornemmes. Men hun er ikke på nogen måde sikker på forskellen mellem den ene form for ophidselse og den anden. Hun er heller ikke i stand til at skelne mellem det sted indeni, som der kommer fæses fra, og det sted indeni, som de små børn kommer fra. Efterhånden, som hun bliver dygtig til at beherske ringmusklen i anus, begynder hun at få en anelse om, at nogle former for fylde i kroppen kan kontrolleres, og at andre ikke kan. Hun erfarer, at trykket fra fæses kan lettes gennem hendes egne forsøg på at se tilbageholde og udtømme sig. Efterhånden, som de løsbetonede piringer i de ydre organer forplanter sig via det udvidende og sammentrækkende organ i midten af vagina til den indre livmoder, fremkalder de imidlertid nogle foruroligende indre sanse for fornemmelser, som ikke kan kontrolleres. I modsætning til affaldsprodukterne er disse udefinerlige substanser nogle, som man ikke kan nægte at give fra sig eller udstøde med en ringmuskel. Den lille pige bøjer hovedet helt ned til knæerne i håb om at få glimt af, hvad der foregår derinde. Hendes indre genitale ved verdens uudgrundelige dybde og de ukontrollerbare piringer formidler en fornemmelse af noget mystisk, en vældig store hulrum. Disse spændende og nogle gange frygtindgydende uforklarligheder stimulerer også hendes nysgerrighed, beriger hendes fantasiliv og udvider hendes følelsesregister. Som led i den lille piges utrættelige mod på at undersøge tingene, begynder hun at betragte broderens penis med nye øjne. Den penis, som han ikke tøver med at vise frem til alle, der kunne være interesseret. Den kropsdel, hun engang blot konstaterede med et bekymret, hvor er min? Og er til ønsket selv at bliver nu genstand for nogle foruroligende fejlfortolkninger. Nu, i en alder af 2½ eller deromkring, sammenligner hun sig med sin bror, far og sine små drengevenner og bliver klar over, at hun mangler noget. Nu forbinder hun andre mangler i sin selvoplevelse med ikke at have en kropsdel. Nu er hun også bange, fordi hun i fantasien forestiller sig, at hendes tilstand er en straf for nogle slemme fantasier og tanker, hun har haft. De forskellige betydninger, hun nu tillægger sine iagttagelser af de fysiske kønsforskelle, hidrører delvis fra hendes egne fysiske fornemmelser af en indre genital sårbarhed og også fra nogle hændelser af central psykisk betydning, som også finder sted på dette tidspunkt. Pigen er begyndt at kæmpe med de modsætningsfyldte følelser, som opstår i forbindelse med hendes bestræbelser på at adskille sig fra moderen og blive et selvstændigt selv. De fantasier, der aktiveres af dette uundgåelige følelsesmæssige oprør, vil have stærk indvirkning på hendes fortolkning af at mangle en penis. Pigen og hendes mor går en hård tid i møde. Det er blevet bydende nødvendigt for den lille pige at manifestere sin adskilthed fra moderen. Hun nægter at gøre, hvad moderen end vil have, hun skal gøre. Hun og alle i hendes omgivelser bringes ud af fatning af hendes gennemtrængende protester. Nej, min vil ikke. Der er øjeblikke, nogle gange flere dage i træk, hvor disse enstavelses selvhævdelser er vigtigere for hende, end den magt, det giver at nævne til tingene ved deres navn, eller at sige længere ord som køleskab og pelikan.
Nogle dage er det raseri, som datteren føler over for moderen, som en sort sky, som indhyller dem begge. Efterhånden som skyen sænker sig, og over dem, kan den lille pige ikke længere holde rede på, hvem raseriet kommer fra. Den lille pige opfatter moderen som et forfærdeligt væsen, som lever af små pigekroppe. En skrækkelig frygt øger hendes vrede til et forfærdeligt raseri, som sætter pigen tilbage til dagen tid, da det eneste, hun kunne stille op med sit raseri, var at bide, rive og flå. Hvis man nogensinde har set en to et halvårig midt i et raserianfald, forstår man måske, at i hendes infantile forståelse er den frustration og det raseri, hun udøser, ensbetydende med at opsluge og fortære verden og alle i den. Dette vilde, destruktive raseri, som i øjeblikket ikke mildnes af nogen kærlighed eller deltagelse, er ikke rettet mod noget bestemt og rammer i flæng. Raseriet er endnu ikke tydeligt forbundet med følelser som misundelse eller med de erotiske betydninger, som det vil antage i forbindelse med ursenens trekant. I gentilnærmelsesfasen, det kritiske punkt til separation i individuationsfasen, er et bisk, altfortærende raseri et aspekt af dens stærke følelsesmæssige ambivalens, som præger den lille piges følelser over for moderen. Godt. Vi holder der for denne gang. Det er jo et meget centralt sted at stanse op her. Med den her lille pige, der har et hysterisk anfald. Men hvor altså ifølge Kaplan, så skal man altså passe på med de der seksualiserede tolkninger, fordi det, altså, det handler egentlig mere om om den her gradvis, altså som jeg også har været inde på at tale om tidligere, den der oplevelse af, at der er noget, der er mig, og så er der noget andet, som ikke er mig. Og den her, og at det jo sådan en fortløbende oplevelse igennem barndommen. Altså netop ligesom Kaplan siger med nogle ting, hun siger, det er ikke bare noget, der sker en gang for alle, og så er det ligesom det. Og det er sket den og det, den dag klokken det og det. At det ligesom er nogle længere fortløbende processer. Og på samme måde, så den adskillelse, der sker, når et barn bliver født, ikke, altså hvor det har været inde i moderen og ligesom været en del af moderens krop, og nu sker der en adskillelse, og så er det jo ikke bare det. Altså efterhånden som barnet begynder at kunne sanse og forstå, er der en stigende oplevelse af at der er noget, der er mig, og der er noget, der ikke er mig. Man opdager sig selv, og man opdager sin omverden. Og så er der så hele det her med forsøget på at hævde sig selv, ikke? Når man lige pludselig har opdaget, at jeg er mig, og der er noget, der er mig, som ligesom er afgrænset, og så er der noget, der er det andet og de andre, og det, der er ude omkring mig. Og så forsøget på at ligesom manifestere det, at fastslå det, og ligesom få banket de der hegnspæle i en eller anden indhegning, ikke? Hvor at det, der ligesom er inden for den, det er mig, ikke? Og det, der er uden for den, det er ikke mig. Så det er et spørgsmål om selvhævdelse. Det er et forsøg på at blive dette bestemte menneske, som er mig, anderledes fra andre mennesker. Og som er knyttet til et ønske om selvstændighed, men jo også har en anden side, som er en angst for isolation og ensomhed.
Og fra den her adskilthed, og hvor hun jo netop også tidligere var inde på, at der er jo ligesom den der længsel efter i, igen at blive et med noget, og at forskellene udviskes, og at den rummer både noget et element af ønskedrøm, men også noget skræmmende. Altså den rummer det element af ønskedrøm, at isolation, ensomhed, fremmedgørelse og så videre ophører, og man ligesom hænger sammen med et eller andet og er en del af noget. Men prisen for det er jo en opløsning af ens personlighed og egenart, og derved så er det jo altså også en meget skræmmende tanke. Der er rigtig, rigtig mange ting i det her, som man kan gå og tænke videre over, og man kan, jamen altså i det hele taget, altså nu kan vi se med de her ting, bare med det vi har været igennem her, ikke? Altså også med de ting, som hun tidligere har skrevet om, ikke? I de to første kapitler, og med de ting, vi har fra Clifford Allen, både med hans eksempler med aber, men jo også med det, han har skrevet om det, han har skrevet om børn, om små børn og deres opvækst og udvikling, ikke? At vi begynder jo ligesom at få samlet et eller andet billede af, hvad søren er det, der sker. Når sådan et lille barn begynder at blive lidt større, og skal til at finde sin vej i verden og gebærde sig frem der. Og altså dag for dag og skridt for skridt jo ligesom ganske langsomt bliver noget andet end bare et lille barn. Bliver ældre og større og så videre og så videre. Og hvad sådan er det for nogle ting, der sker, og hvad er det for nogle ting, der kan gå galt, og hvad er det, der kan gøre, at nogle ting skrider helt ud, så det går helt galt. Det er jo nogle af de helt centrale spørgsmål i psykologien, ikke? At børn fødes og så vokser op og bliver større, jamen altså, okay, det er rimelig hurtigt og lidt konstateret, og det var altså ikke noget, Freud fandt ud af, vel? Altså, det har man ligesom altid vidst. Og det er sådan set omtalt i flere tusind år gamle skrifter, ikke? Men hvad er det, der sker, hvis et eller andet går galt? Og der synes jeg, det er rigtig sjovt, at Kaplan gør det her med at tage den her i gåseøjne normale, det her gennemsnitsbarn. Og så i det forrige kapitel forsøger sig med en dreng, og nu i det her kapitel forsøger sig med en pige, ikke? Og siger, okay, her har vi ligesom den der almindelige, gennemsnitlige udvikling. Hvor der er de problemer undervejs, der nu er, uden at det sådan betyder, at der er et eller andet, der går helt skævt og helt galt, og det er ikke, fordi det er ikke det, vi taler om. Vi taler bare om at det, der er altså nogle problemer undervejs. Det går bare ikke glat og ubesværet og uden nogen former for problemer. Der er problemer undervejs, men det er ikke alarmerende og graverende i sig selv, og er ikke et udtryk for, at der er et eller andet, der er gået galt. Det er noget, der ligesom hører med til processen. Og hvor at som regel så
så ender slutresultatet med at være okay, ikke altså? Og det, der er vel et eller andet sted af psykologiens hovedspørgsmål, det er vel netop, jamen, hvad søren er det, der sker? Og hvorfor, og hvad er det, er det for noget, når tingene går helt galt? Når det ikke bare er, at der er de her problemer undervejs, som er mere eller mindre uundgåelige, og som er en del af processen, men når slutresultatet faktisk ikke er okay, hvad er det så? Og er det fordi, der har været nogle altså helt alvorlige og katastrofale mangler i den opvækst, eller er det en medfødt defekt, eller er det en kombination af de to ting, eller er det noget helt tredje, eller hvad pokker er det? Og det er jo altså ligesom det, som... som vel egentlig har optaget psykologien, altså lige helt tilbage fra Freuds dage, altså ja, måske også faktisk fra tidligere end det. Altså, man kan sige, Freud har jo ikke opfundet psykologien, der var også psykologer før ham. Altså, og hvad angår lægelige uddannelser, så kan det siges, at han var jo slet ikke psykiater, altså han var jo neurolog faktisk, Freud. Jung var psykiater, men Freuds lægelige speciale, altså han var faktisk neurolog. Men altså, uddannelsen psykiater fandtes altså før, at altså længe før der var både en, altså både før der var en Freud og før der var en Jung, ikke altså. Og man skal ikke tro, det alt sammen var dumt og primitivt, altså nogle af de der præ-freudianske psykologer og psykiater, de der er faktisk altså nogle af dem, der har sagt nogle rigtig gode og kloge ting. Så altså man skal ikke tro det hele var dumt og primitivt og noget man kun kan sidde og fnise over i dag, ikke altså, fordi hold kæft, nej, hvor var de dog, altså sådan er det faktisk, der har faktisk været nogle folk, der har sagt nogle ret kloge og skarpsindige ting. Som i det store hele holder vand. Altså, og altså, hvis man taler menneskekundskab, det er jo ikke noget, den moderne psykologi har opfundet. Altså. Man kan sige, i årene op til hele psykoanalysens fremkomst og så videre, jamen altså, i årene op til, der havde været en Kierkegaard og en Dostojevski, ikke? Der om nogen grad, der om nogen, ikke altså, havde menneskekundskab, ikke? Og om nogen kendte til sindets dybder, og om de inderste mørke afkrog i mennesket, ikke? Og altså, 400 år før, der havde været en Shakespeare, ikke altså, som jo altså den moderne psykologi har jo ikke sagt et kvæk, som ikke allerede Shakespeare vidste og har udtrykt i sine dramaer, ikke altså, og altså der står det hele, altså de har jo ikke kunne føje en stavelse til og komme op med noget som helst nyt. Altså, som... Så, altså... Men altså... Det man jo så kan sige, det er, at... hos Shakespeare er det fremstillet i en dramatisk form, ikke, hvor man har... Man har et teaterstykke her, hvor der er nogle personer, der render rundt og siger og gør nogle forskellige ting. Og det vil sige, det er ikke sat på en teoretisk formel. Og altså,
det er jo så det, man kan sige, at det er den moderne psykologiske videnskab har gjort. Altså, den har taget nogle af de her ting, og så sat op i nogle modeller og på nogle teoretiske formler. Ja, det er jo et glimrende oplæg til, når vi lige om lidt skal over til at høre vores historie, og hele den snak, vi tidligere har været inde på med digterne og psykologerne som digternes efteræber, ikke? Så jamen, det er jo meget, det kan jo næsten ikke passe bedre. Det er jo et glimrende oplæg til det. Så får vi en blød overgang til, fra Kaplan til Nygaard på den måde. Men altså, jeg ved egentlig ikke, hvad jeg lige mere skal sige om det nu, for jeg synes, nu har jeg ligesom sagt det, jeg havde at sige om det. Lige umiddelbart. Altså, der kommer jo nok, der melder sig nok efterfølgende nogle tanker. Jeg kan ikke huske, hvad jeg præcis tænkte, da jeg sad og læste bogen. Og lige var nået til det sted. Det kan jeg faktisk ikke huske præcis, hvad jeg tænkte der. Det kan godt være, der røg nogle tanker gennem hovedet, som jeg altså lige har glemt igen. Men sådan er det. Men altså i hvert fald, altså, det er jo det jeg siger, altså, bare fordi jeg siger, okay, nu har jeg ligesom fyret det sådan umiddelbart af, ikke? Det var sådan lige det spontane krudt, ikke, der blev skudt af her, ikke? Og dermed er man jo langt fra færdig med det. Der er jo masser af ting her, man kan gå og tygge på og tænke over. Fordi der er jo virkelig gods i det her. Og derfor så er der altså også rigtig, rigtig meget, man kan gå og tænke videre over. Og det er jo dejligt. Så lad os lige tage en puster her, og så tænke lidt. Prøv lige at fordøje lidt på alt det her, vi har fat i her, og reflektere lidt over det.